18 i eftermiddag. Og her nu, der bliver der mere nye toner på mig. Linoa og Maja, der plejer jeg på vej til dig. The best music on the web. Swan Music Radio. City's number one hit music station. What's up, it's your boy Chris Brown. Katy Perry. Hey, it's your girl Keri Hilson. I'm the This is Swan Music Radio with the best music for you. This is an instruction. Put your hands up! Station slogan. This is Swan Music Radio with the best music for you. Here. What's up, it's your boy Chris Brown. Katy Perry. Hey, it's your girl Keri Hilson. I'm Madonna. Station logo. You can listen to Swan Music Radio with the best music. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar, el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar, el ritmo de la noche, sounds of fiesta. You know we go, where the feeling is right. You know we go, where the groove is hot. You know we go, where the feeling is right. Feeling is right, feeling is right. Vamos a la playa. Bring me a higher love. Where's that higher love I keep seeing?
Whitney Houston er 22 minutter over 1 og går 8 minutter ind du friske vævesigt her på Svane Musikradio. Der sender i dag direkte fra Espresso House på Strøget i Aarhus. Din radiostemme, det er undertegnet Michelle, og jeg er med dig hele eftermiddagen frem til klokken er 18. Klokken 14 og frem efter, der bliver sms'en min åben, så du kan sende et musikønske. Senere i denne eftermiddag får du masser af informationer om, hvad der sker på Svane Musikradio i november og december. Og allerede i morgen, ja, der sender Svane Musikradio direkte fra Randers Regnskov. Og Svane Musikradio er privat ejet, som sagt, af en transkøn, og det er undertegnet, og jeg er den eneste i verden, der har en egen radiostation, så jeg er glad for at have dig med ombord denne her mandag eftermiddag. Videre i musikken, det skal vi, og vi skal have et dobbelt op fra 80'erne, og allerførst skal vi have et rigtig godt genhør med en gruppe, der hittede rigtig meget i 80'erne og 90'erne. Forsangeren fra den her gruppe døde for 3 uger siden. Her er The Cards og deres udtrykkeliggjorte Magic her på Svane Musikradio. This is Swan Music Radio. Don't you let me go? Oh, gotta hold on. You gotta
Det drejer sig om Magic fra 80'erne. Undskyld en lille tusse kom forbi, men sådan kan det gå, når det er live. Vi nærmer os 1:30, og vi skal snart til at have en vejrudsigt her på Svane Musikradio. Og inden da, så skal vi til Frankrig, og vi skal have fat i en meget ung sangerinde, som hittede verbalt og landstækkende og verdensmæssigt i 80'erne. Og det gjorde hun så godt, at det kunne godt tåle at blive genhørt. Her er Vanessa Paradise, og vi skal ud og køre i taxi på vej op mod vejrudsigten. Dødelig taxi. Sous-titrage Société Radio-Canada.